Godmorgen. Klokken er 5:05. Kan I have en god mandag også? God ny uge. Det er faktisk flot vejr i dag, og det er ved at blive forår. Så det er ikke så slemt. Jeg faldt i søvn klokken 2 i nat, eller sådan. Jeg spillede det der City Skyline. Som jeg er faldet i søvn til. Det er stadig åbent spillet. Jeg vil bare spille videre. Og lige upload noget video klokken 5:08 her. Lad os tage et glas eller andet. Men bare lige en kort video. Jeg er oppe, og i dag tror jeg ikke lige, jeg vil lave så meget. Det er sådan rimelig søvndrukken nu. Jeg var oppe i nat og spiste en bolle med rejserne. Jeg har også spist min ostebolle i går. Så jeg skal så slet ikke spise mere i dag før i aften. Så men bare en kort video. Jeg vil lufte grundigt ud nu. Så vil jeg spille lidt videre. Jeg skal også til at læse noget tegneserie op snart. Det bliver ikke i dag. Ikke når jeg er så søvndrunken og vågner. Man skal have læst noget af det der. Og læst de to, sådan er jeg faktisk færdig med det. Det er de her, det er de to sidste serier, jeg mangler at læse. De der nye kampserier og Mini Big, så har jeg læst alle serierne, jeg har. Måske lige bortset fra det her Johnny Neo, har jeg ikke læst dem også. Yes, fordi så har jeg sådan nogle gyser. Gyser og nogle andre, nogle jeg kan begynde at læse. Som det her gyser-team og sådan noget. Og slutningen af måneden, eller i start af april, hvis jeg får nogle flere af de der opbevaringsboks, så kan jeg lige få pakket det der ned. Få pakket noget af det der ned der. Og noget, som er her. Få pakket noget af det ned. Og så mangler jeg så. Men jeg er ikke sådan lige ved at flytte nu, så mangler jeg, det her skal også pakkes ned. Men det er jo først, når jeg flytter. Men den nederste hylde, det er de der, Anders sagde en ekstra. Den nederste hylde kunne godt pakkes ned i kasse for sig, da. Yes. Men kan I have en god uge også.